Jeg vil gerne starte med at vise, hvordan du bruger solve. Du starter med at gå ind i din Inspire-ark og skriver solve. Så skriver du parentes, og så har vi lavet et eksempel. Og x i anden, så er du i anden over på lommeregneren. I limet 9,x, da x er det ukendte, parentes slut og enter. Det er sådan, man bruger solve. Nu vil vi gerne vise, hvordan I bruger expand. Expand opdeler udtrykket i summer, det vil sige ved at gange 1 i parenteser. I kan starte med at vælge, hvordan I vil have, at side skal være, og det skal være i håndholdt eller computer. Jeg beholder min i håndholdt. Så går I ind i menu på lommeregneren, algebra og udvid. Udvid er expand, bare på dansk. Så har vi lavet et eksempel, hvor vi skriver parentes x plus 1, parentes slut, gange, parentes 2, x plus 7, parentes slut. Og så enter. Så har den udvidet den. Et andet eksempel har vi også lavet. Parentes x plus 5, parentes slut. Og så vil vi godt sætte den i anden over på lommeregneren. Og den store parentes og enter. Og det er sådan, I bruger expand. Nu vil jeg gerne vise, hvordan I opdeler skærmen og skæringspunkt mellem to funktioner. Start med at gå ind i indsæt, noter og opdele skærmen med 2. Så kan I også vælge at gå op og vælge den i håndholdt eller computer. Denne gang vil jeg gerne have en computerskærm. Så skriver vi 2 eksempler. F, parentes x, parentes, kolon, limet, da man så definerer funktionen x gange 2. Og så kalder vi den anden for g, parentes x, parentes, altså igen definerer den ved kolon i limet, og 3 gange x, plus 4. Nu går vi over i den anden og siger tilføj grafer og indsætter mine funktioner. Går vi ind i vis og skjul og viser indsætningslinje for at skrive den anden, og kalder den så g. Nu kan vi se, at vi har 2 funktioner, og nu skal vi finde skæringspunktet. Ind under undersøg grafer og skæringspunkt, og trykker og markerer det. Og så er skæringspunktet kommet frem. Nu vil vi gerne vise, hvordan man laver skæringspunkt på x-aksen. Du starter med at gå op i vis, og så sætter den til, at det skal være computer. Så har vi lavet et eksempel, for eksempel 2x plus 7, for at få en funktion. Og så skal du finde det punkt på x-aksen. Så går du ind i geometri, punkter og linjer, og så går du ned på skæringspunkter, og trykker på punktet på x-aksen. Og så er der kommet et punkt på x-aksen. Nu vil vi gerne vise, hvordan man laver et matematikfelt. Du går ind i noter, computervisning, og så skriver du Ctrl M. Hvis du har en MacBook, er det Command M. Og så skriver du en beregning. Hvis du ikke havde skrevet det, vil det ikke komme frem som beregning, og så vil Linker regne det ud. Nu vil vi gerne definere en funktion. Du starter med at have din note frem og skriver Command M for at få en beregning op, eller Ctrl M, hvis du ikke har Mac. Så skriver du for eksempel F, parentes x, parentes, kolon i limet for at definere den, og så en funktion. For eksempel 2x plus 7, og enter. Så siger jeg, Inspire, du udført den. Nu kan du bare skrive F, parentes x, parentes slut og enter. Så husker den. Et andet eksempel, du kan også kalde det for g, parentes x, parentes, og så definere den med kolon limet, 3x plus 6 og enter. Du kan også skrive define, og så skal jeg kalde h, parentes x, parentes og i limet 4x plus 9 og på enter. Men den anden måde er lidt nemmere.
Nu kan du også fylde X ind med hvad end du vil.